Velkommen tilbage på kanalen, mine damer og herrer, til endnu en god gammeldags omgang af kongerne af Premier League. Og lad os tage et kig på det, fordi det er ved at være ved vejs ende. Vi kan se, at vi har spillet 30 kampe. City faktisk på 31 der. Vi fører med 5 point, så det ser rigtig lovende ud. Det er basically kun os eller City, der kan vinde. Altså, alle andre er langt væk fra. Og i første kamp i den her episode står vi over for ingen ringer end Sheffield United, der ligger nærmest helt i bunden, nummer 19 på 25 point, kun dårligere er Burnley. Så ja, med al respekt, burde det her være en kamp, vi går ind og tager alle 3 point i, så skal vi ikke bare komme i gang. Og vi kommer altså til at stille op på følgende måde. Det er med Robert Sanchez på kassen og forsvar bestående af Chilwell, Badia Shiel, Desassi, Malo Gusto, meget reservespækket hold. Allerede i forsvaret kan vi se, men det fortsætter også. Vi tager lige midtbanen først, Caicedo, ikke Enzo Fernandez skulle jeg til at sige, nej, Conor Gallagher, Marcus Llorente selvfølgelig, og vores front trio. Lige pludselig, hold da op med det, vi har Mudrik og Madueke ude på kanterne. Selvfølgelig en Kunku, som altid op foran. Så igen, en lille smule reserver. Vi prøver at rotere lidt, og jeg tænker også, at vi spiller højdepunkter. Men læg også lige mærke til, mine damer og herrer, oppe øverst. Hvad står der? Der står ultimativ, okay? Ultimativ. Vi spiller på det nu. Fuck it. Vi har prøvet at spille på både noget legendarisk verdensklasse osv. Det var for nemt. Så nu prøver vi sgu ultimativ. Lad os se, hvad det kan. Okay, første chance sololøb af Chelsea. Det er en Kunku, der får en, faktisk en god bold her. Hvem har vi med? Vi har Mudrik dernede. Ah, den ligger bag ham. Det er en skidt aflevering, mand. Okay, vi fortsætter. Chelsea angreb spillet allerede 30 minutter. Hold da kæft, det var ikke så lang tid, eller ikke så mange muligheder, vi fik på så kort tid. Kan vi komme op til en mulighed her måske? Nej, det kan vi heller ikke. Hold da. Okay, jeg er totalt rusten, kan jeg godt mærke. Chelsea angreb igen. Kom nu. En Kunku her. Ej, jeg har ikke set, hvor fri Mudrik han var noget før. En mod en mod Keeps. Der skal den være der, Mudrik. Og den går meget heldig, den der. Hold nu kæft. Jeg havde stadig ikke set, hvor fri Mudrik han var. Nede på kanten af feltet der. Får den i fødderne. God afslutning, men heldigvis for os. Så står man jo ikke klar til at tabe den, og så er der jo bare strafspark til Sheffield United. Oh my days, var faktisk ikke der. Okay, det var så meget kort, vi nåede at kunne fejre det. Skal vi tage den her fra Asson? Løber til bolden, og vi piller den! Vi piller den, fandme! Hold kæft, hvor det er lækkert! Kan vi lave kontraangreb nu måske også? Hvorfor ikke? Reece James? Det kunne vi ikke få lov til. Okay, det er fint nok, vi fortsætter. Okay, sololøb af Chelsea. En times tid spillede sådan cirka. Mudrik, masser af pace, det skal vi da bare udnytte. Kom afsted. Vi er 2-1 her. Vi har en Kunku, der skal lukkes og slukkes her. Ligger den på tværs, og hvem sparker den ind? Det gør ingen andre end en Kunku selvfølgelig der. Så står den 2-0, og som sagt, så burde den også være lukket. Og slukket her. Vi fortsætter simpelthen, der er spillet lige under 80 minutter. Indlægsmulighed til os. Der er bare ikke rigtig nogen inden over. What the fuck? Okay, mærkeligt. Mudrik får den her. Skal han komme på måltavlen? Det var ikke særlig kvalificeret, den afslutning der. Vi får måske lige en sidste mulighed her. Kunne det godt ligne? 90 minutter spillet. Marcos Llorente. Hvem har vi med? Kan vi lige nå at få den til en Caicedo her? Det kan vi da sagtens. Okay, så er vi bare omringet totalt af Sheffield United spiller. Glem det. Ved du hvad? Vi vinder 2-0 her. Fuldt fortjent. Sheffield United. Jeg vil sige, det blev lige lidt shaky med den straffesparksmulighed, de fik der. Hvis de havde sparket den ind, så kunne det godt have lignet en helt anden kamp. Men heldigvis, så piller vi den altså. Og så får vi ind i en relativt komfortabel 2-0 sejr her. Og vi springer hurtigt videre her. Vi står over for Everton nu. Nummer 10 ligger de. Så vi springer lige halvdelen af tabellen op, sådan cirka. Og igen, skal vi lige hurtigt se. Stadig 5 point foran City. De vandt deres kamp også. Så det er stadigvæk shaky. Men det ligger stadigvæk meget sikkert i vores hænder. Der skal virkelig gå meget galt. Og det kunne Everton potentielt være en klub, der kunne komme ind og spolere. I hvert fald det satser vi ikke på, at de gør. Så lad os bare komme ind og få den holdopstilling. Og vi laver egentlig nogle små justeringer fra sidste kamps holdopstilling. På andre, en anden måde at sige det på er egentlig bare, vi sætter egentlig bare det stærkeste holdopstilling i igen. Det er egentlig bare mere eller mindre det, vi har gjort. Der er en enkelt faktisk sådan reservespiller i godsøjen, jeg har valgt at beholde. Det er bare det Shiel, men ellers så kører vi ren og skærer stærkeste holdopstilling med. Selvfølgelig Robert Sanchez på kassen. Igen, vi kører Reece James, Fofana, bare det Shiel, der får lov til at starte den gang med Chilwell. Nede i forsvaret midtbanen, selvfølgelig Caicedo, Llorente og Enzo Fernandez, der er tilbage. Sammen med de to kantspillere, Vinicius Junior, Raheem Sterling og selvfølgelig som altid trofaste Nkunku op foran. Og selvfølgelig vigtigt at nævne, vi fortsætter selvfølgelig også med at spille på ultimativ. Og den her gang, der spiller jeg hele kampen, så det skal nok blive sjovt. Lækkert læst det der, Enzo. Så er vi afsted. Let's go. En Kunku, det er faktisk en rigtig god mulighed det her. Kan vi komme ind og få en afslutning afsted? Det kan vi da i hvert fald, og den
Den skal simpelthen også gå i kassen, den der. Det skal, vi kommer ikke til at få mange slagsager. Tænk sig i den der kamp, når vi spiller ultimativ. Så skal så nogen af altså bare gå ind. Ja, nu er det sikkert Leverton, der kan presse på her. Det er en rigtig god bold, det der. Men Sanchez, det æder med, at man godt kommer ud af os. Lækkert, det der. Godt spillet, Sterling. Kæmpe mulighed her, Sterling. Og han sparker over. Oh my god, vi skal virkelig have med ud af de chancer her, mand. Ah, det er godt spillet af Everton. Den her gang kommer de igennem, og den her gang scorer de. Pis, det er godt mål. Det er godt spillet. Og det er igen det der problemet ved at spille på ultimativ. Man kan sgu ikke altid lige følge med, når de først lige skruer op for tempoet. Men igen, vi har chancerne. Vi har simpelthen chancerne. Vi skal bare blive ved. Stærkt det der, Caicedo. Så skal vi bare afsted, Vinicius. Kom så. Over for Tarkovski. Finder en Kunku. Lækkert spil. Hvem har vi med? Ind på midten der. Enzo Fernandes. Og så er den der. 1-1. Ja tak. Lækkert opspil. Vi bevarer roen hele tiden. Laver ikke en eller anden dumme afslutning. En eller anden mærkelig afslutning. Et eller andet sted udefra. Det er bare totalt kanon gennemspillet fra start til slut. Det der fint spillet ind af Vinicius. Og så en Kunku. Finder altså lige Enzo. Og selvfølgelig skuffer han ikke derfra. En potentielt farlig mulighed her til Everton. Lige ved halvlejen. Afslutningen udefra. Robert Sanchez piller den. Og der bliver ikke svært til halvlej. Kom nu lidt, mand. Der er spillet 2 minutter, altså. Der har ikke været noget spilstop eller noget som helst. Den burde bare blive ført til pause. Jeg bryder mig ikke om det her. Kommer ud i første omgang. Det er Robert Sanchez. Og den skal bare simpelthen... Nu skal den bare væk. Nu skal den bare væk. Bliver ført af. Okay, hold nu kæft. Det endte med at blive totalt unødvendigt risky der til sidst. Men okay. Stadig. So far, so good. Everton har haft legit en chance. Åbenbart var de lidt farlige der til sidst, men jeg synes ikke, at de skulle have haft den mulighed til at starte med. Men ellers synes jeg jo egentlig, at vi spiller fint. Så det er vi egentlig bare om at blive ved. Ja tak. Godt spil det her. Reece James finder en Kunku. Der er masser af plads til en afslutning. Oh my days. Og så rammer han den fuld. Stændig skævt. Jeg ved godt, at han er presset bagfra. Men altså igen, nej. Det er jo en gigantisk chance. Det er jo en gigantisk chance, det der. Ej, det er lækkert. Det der Enzo. Ej, der er måske mulighed for et skud der. Det kan Caicedo i stedet for gøre med venstre skøjten. Det er ikke lige den, han skal afslutte med. Oj, vi får den igen her. Kæmpe chance. Kæmpe mulighed. Oh my god. Hvordan tror vi ikke? No. No chance, vi ikke scorer der. Nej. Det er jo en gigantisk mulighed. Brother, vi er jo kommet til så mange muligheder. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hvordan den der ikke går ind, er jo et kæmpe mirakel. Det er jo fuldstændig sindssygt. Okay, jamen vi er nødt til at lave nogle udskiftninger. Eller det er jeg simpelthen ikke nødt til, men jeg føler, vi har brug for det. En Kunku er rimelig træt. Så Jackson kan komme ind. Han har godt nok ikke nogen skarphed, men altså fuck it, vi kan da prøve. Vi kunne sætte en Madueke i stedet for Sterling. Guess, og så har vi sgu ikke rigtig mere at skyde med. Måske en Gusto i stedet for James. Vi prøver det. Vinicius. Afslutning udefra. Oh my god, vi rammer overlæggeren. Og på returbolden. Hvor er det vigtigt. Hvor er det fucking vigtigt. I'm sorry, man. Af alle chancer, vi skal score på, så er det der. Vi har spillet os til kanon muligheder ved oprigtigt flot opspil. Og så scorer vi på det der. Det er jo så bullshit. Men ved du hvad, jeg tager det. Igen en kanon afslutning. Og for some reason, Enzo Fernandes kan ikke score, hvor han bare får den i fødderne, en mod Keeps lige foran målet. Men at vinde en hovedstødsduel mod, hvem end deres nummer 5 er, det er vel ikke Tarkovski, tror jeg, det er vel nummer 6. Men i hvert fald vinder en hovedstødsduel, og så går den ind derfra. Det giver ikke nogen mening. Men vi tager det da, det skal jeg da love for. Det er søndag den første med... Det er sådan den første med Vinicius ikke går ind. Det var en god afslutning udefra, men vi har lige en enkelt udskiftning, vi kan nå at lave endnu, så lad os smække en... Ved du hvad? Smækker sgu Labia ind. Så nu er det Everton, der lige pludselig går på pres her. Spiller den egentlig meget fint rundt, men det er så godt taklet af Enzo, og så skal den egentlig bare køres hjem. Jeg vil gerne have en ned til at løbe ned i hjørnefladet. Jackson løb faktisk, men vi kører den bare rundt i egen række. Skal vi ikke bare gøre det? Den her kamp, den er sikret. Vi skal sådan set bare ikke smide den dumt væk nu. Vinicius finder Lavia, der lige kommer på bolden her også. Det ligger 3 minutter lagt til, og igen, vi tager det bare stille og roligt. Vi har ikke travlt, og Everton, jeg ved, de kan straffe os, hvis de først får bolden højt op på banen, så lad os bare køre den rundt,
Og med det, så bliver der førtet af 2-1, vinder vi her på ultimativ Hovnykøbet, mine damer og herrer. I sagde, at jeg ikke kunne gøre det. Okay, det sagde I faktisk overhovedet ikke. I alle sammen synes faktisk, at jeg skulle gøre det. Men jeg gjorde det alligevel. Let's go. Og jeg vil også indrømme, det er jo også fedt, det leverer et lidt federe produkt for jer, fordi det er lidt, i stedet for at jeg har smadret sådan 5-0 på legendarisk eller sådan noget, så er det en lidt tættere kamp, en lidt mere i godshold realistisk kamp, kan man sige. Jeg synes så stadigvæk, jeg vil sige, det er jo fuldt ud fortjent, vi vinder. Everton har ikke det store at byde ind med, specielt ikke udover sjov nok det første mål, de scorer. Og jeg synes, vi bare har chance på chance på chance. Vi har 2,6 expected goals, de har 0,4. Jeg synes, det taler rimelig meget for sig selv. Så ja, en lækker 2-1 sejr her, det tager vi gerne imod. Og så er vi kommet til, hvad kan man sige, rosinen i pølseenden, den sidste kamp i den her episode, eftersom vi kun kører 3 kampe per episode, og det er ingen ringere end Spurs, vi står for i en FA Cup semifinal. Ganske ligesom i virkeligheden, så skal vi altså til Wembley og spille FA Cup semifinal, og ligesom vi også i virkeligheden står over for en god modstander, så gør vi det altså også her i den her serie her. Det er som sagt rivalerne fra Tottenham, vi møder. Det kunne godt blive en spændende kamp, også fordi igen, vi prøver altså stadig at spille på ultimativ, så jeg har rigtig store forventninger, men lad os nu bare se. Og ved du hvad, jeg tror faktisk, vi stiller op præcis som vi gjorde i sidste kamp mod Everton. Vi kører Sanchez på kassen, vi kører Reece James, Fofana, Badiashile og Chilwell ned i forsvaret, Casedo, Enzo Fernandez og Lorente på midtbanen, og selvfølgelig Sterling, Vinicius Jr. og Nkunku op foran. Og igen, egentlig bare fordi jeg synes, Badiashile, altså, som I selvfølgelig ved, ligesom i virkeligheden, Thiago Silva bliver ældre, og han er faktisk blevet downgraded rigtig, rigtig meget i den her serie her. Han er ikke 82 rated, tror jeg det var, han startede med at være længere. Han er 79 rating, så samme rating som Badiashile alligevel. Plus, han er væsentligt langsommere. Badiashile har trods alt lidt fysik og så videre også, så det er egentlig derfor, jeg vælger bare at gøre det. Jeg stoler egentlig mere på at bruge ham. Jeg er mere tryg ved at bruge ham. Så ja, det er det, vi gør. Lidt ærgerligt for Thiago Silva, men sådan er det. Ultimative kører vi som sagt stadigvæk på. Lad os bare komme i gang. Det er godt vundet. Sterling finder Enzo. God mulighed her, Enzo. Okay, det er lige ved at blive farligt. Godt spillet, Caicedo her finder Enzo. Hvor det lækkert. Enzo Fernandez. Oh my days, brother. Den mand, ikke? Det kan godt være, han scorede 2 mål før i kampen mod Everton. Men han har sat med også brændt nogle gigant chancer. Han havde 2 før mod Everton. Han brændte den der, specielt den der kæmpe 1-1. Og den der, den skal han simpelthen også gøre mere ud af. Den skal jo ramme kassen. Den skal jo ramme kassen der. Ja, tak. Lækkert spil det der, Sterling. Nu skal den være der, og den er der. Og at det er i 3. minuts overtid, det er nærmest, ja, faktisk 4. minuts overtid, vi har spillet over 3 minutter. Det er selvfølgelig meget heldigt, det har jeg faktisk ikke engang set. Jeg havde rigtig ikke engang set, at der var spillet så lang tid. Det første, det vi scorede, jeg kiggede op. Det er fuldstændig vanvittigt, at vi får lov til det. Men jeg vil så også sige, det er jo fuldt ud fortjent. Det er jo så godt spillet igen, Nkunku. Lækker, fin aflevering videre. Det er også Vinicius, der er involveret. Finder Sterling, og modsat i virkeligheden, så kan han faktisk godt finde ud af at ramme målet her. Den her, den sidder ligesom den skal. Top bins, den kunne ikke sidde bedre nærmest. Ingen chance for Hugo Lloris. Og det var også det, Enzo Fernandez skulle have gjort lige før. Men vi kommer altså på 1-0 her, og samtidig tror jeg også, der bliver ført til pause, hvis jeg ikke tager helt fejl i hvert fald. Igen, 4 minutter overtid, vi scorer i. Det er, hvad det er. Men sat med en lækker base at gå til halvleg på. Igen, Spurs har ikke rigtig haft noget som helst. Jeg synes, vi spiller fint, så lad os bare håbe, at de gode takter kan fortsætte i anden halvleg. Og så er der til gengæld en god chance her. Enzo Fernandez, han er løbet for den der. Finder Nkunku ind foran. Oh my days, et indlæg! Oh my god, et indlæg! Jeg er nødt til at pause. Hvordan scorer vi ikke der? Hvordan scorer vi? Hvordan er vi på 2-0? Hvordan er kampen ikke lukket og slukket lige på stedet? Nøj, et fantastisk indlæg. Den skal vi så lige have igen her. Lad os lige se den. Af Fernandez. What? Hvor ligger den godt? Hvordan en Kunku ikke sparker den der ind? Det er jo fuldstændig vanvittigt. Nej, hvor er det sindssygt. Så gengæld, rigtig god mulighed til os her. Ej, jeg skulle måske have set en Kunku, men han får den der i stedet for. Så skal den være der, en Kunku. I can't. Jeg kan ikke. Hvordan? What is blood doing? Sagt på den videste måde, I know, men vi er nødt til at gøre det igen. Langsom gengivelse. Hvad er det, der foregår?
Hvad er det, der foregår? Altså, det er jo et lækkert opspil. Jeg skulle måske se Nkunku første gang. Det er faktisk først lige der, jeg ser her, hvor fri han egentlig er. Men egentlig fint nok. Spiller ned til Vinicius. Den er jo bare direkte. Sorry, den ligger lige fødder på ham. Han laver da perfekt træk for at sætte Hugo Lloris. Hugo Lloris, han er sat. Brother. Hvad er det? Hvordan sparker du forbi der? I can't believe it. Hvis vi går ned og taber den her kamp. Det er jo fuldstændig sindssygt, hvis vi tager den der kamp nu. Hold nu kæft, mand. Han kun kunne finde Sterling her. Faktisk god plads, men der er ikke rigtig nogen med indover. Han kun kunne få den igen. Midten af banen der. Enzo Fernandes. Lukkes og slukkes. Thank God. Oh my days. Enzo Fernandes igen. Det er så vildt, at han kan blive ved. Han kommer til så mange gode chancer. Men her skuffer han endelig ikke. Det var eddermængeligt også på tid. Han har scoret 3 mål den her kamp, eller den her episode her. Men du ved, alligevel er jeg sådan lidt... Det er sgu lidt shaky times, altså. Det må jeg indrømme. Men fair play. Det er et godt mål, det der. Sætter den top ind. Det var det, han skulle have gjort i kampen før også. Ligesom jeg også sagde sidste gang. Men sådan er det. We got there in the end. Og så står den altså også 2-0 nu. Og nu tænker jeg, at samtidig vi lige kan få lavet nogle udskiftninger. Vi tjener Nicholas Jackson ind i stedet for Nkunku, som igen er meget, meget træt. Maduike kom ind i stedet for Sterling. Det er sådan, jeg faktisk ikke lige har en moddrikker med på bænken. Jeg har godt fået noget spilletid, men sådan er det. Vi kører sgu en Lavia igen, jeg kan godt lide det. Og lad os prøve, ved du hvad? Thiago Silva, han får ikke så meget spilletid længere denne sæson, kan jeg godt fornemme. Så lad os få ham ind og spille lidt også. Jeg ønsker til os her til sidst i kampen. Chilwell smækker den der ind over. Den ligger faktisk godt til Vinicius. Hold nu op, tæt på, vi kommer på 3-0. Lad os da prøve, om vi kan gentage succesen igen. Ben Chilwell ud og tage det. Ligger den ind over. Finder den her gang en Nicholas Jackson. Maduike får den. Lægger den til Buddy Achille. Som, ved du hvad, lad os prøve det. Ja, vi bliver ved med at presse på. For some reason, så kommer vi til alle de gode muligheder nu. Rhys James den her gang med det inderskruede. Nicholas Jackson igen. Og hold nu kæft, hvor har vi haft mange chancer egentlig, nu jeg tænker over det. Men må ikke, der bliver fløjtet af. Det er 2-0 vinder vi. Jeg ved ikke lige, hvad der sker lige PT boys. Vi spiller på ultimativ. Sheffield United var selvfølgelig en simuleret kamp. Det er lidt noget andet. Der vinder vi 2-0. Det er så, hvad det er. Jeg kan ikke huske, hvem er det en, der scorede i den kamp. Anyways, man kan så sige, her jo, det var Maduike, der scorede det ene mål, var det ikke? Og ja, så kan jeg sgu ikke lige huske den anden. Men stadigvæk mod Everton kommer tilbage efter at være bagud 1-0. To basser af Enzo Fernandes, og her scorer han igen. Og 2-0 på Spurs mod Wembley mod Spurs, skulle jeg sige. Vi er legit i FA Cup-finalen. Det er jo crazy at tænke på. Ja, jeg havde ikke lige regnet med, at det var det, der ville ske, når jeg satte den op på ultimativ. Men altså, sorry to say, vi fuldstændig udraderede jo Spurs. De havde jo intet. Jeg kan ikke engang huske, hvad deres 2 skud var. De var aldrig farlige. Vi havde en milliard store chancer. Og heldigvis for os får vi da også smækket nogle af dem ind. Det tog bare lige lidt tid. Men sådan er det. 2-0 mod Spurs. FA Cup final. Svært at klage. Og jeg kan så se, at Nottingham Forest har slået Newcastle 4-3. Så vi skal møde Nottingham Forest i FA Cup finalen. Det er random. Men fair. Og med det, så er vi tilbage i Premier League. Og jeg kan faktisk se, at det bliver lidt interessant, hvis vi står for Arsenal i næste kamp. Men lige om vi 5 point foran City. Med 6 kampe igen, vi har selvfølgelig en kamp i hånden. Det maksimale City kan nå op på, det er 94 point, hvis de vinder deres sidste 5 kampe. Så det vil sige, hvis vi bare kan nå op på, ja, minimum 94. Jeg går så ud fra, at der er måske noget målforskel, der kommer ind i spillet der. Der ligger vi meget, meget lige faktisk. Vi er på 43, de er på 44. Hold da kæft, mand. Så egentlig 95 point skal vi nok op og nå. Det vil sige, vi skal have 11 point på 6 kampe. Det lyder til at være nogenlunde sådan doable i hvert fald. Jeg tager lige hurtigt et kig på vores kalender, inden vi runder helt af. Bare lige så I ved, hvad vi har med at gøre. Vi står selvfølgelig over for Arsenal, som sagt, på udebane. Den bliver lidt interessant. Så har vi også Aston Villa. Heller ikke nogen som sådan nem kamp på papiret. Og så har vi West Ham. Det må være næste episode, at vi gør det sådan. Og ja, nu skal jeg lige hurtigt se, fordi så har vi jo så egentlig også Nottingham Forest i ligaen. Vi har Brighton i ligaen. Vi har Bournemouth i ligaen.
ikke de sværeste modstandere, vi står over for. Der Brighton kan måske drille en lille smule. Og så har vi altså Nottingham Forest igen i FA Cup-finalen. Så det vil være et par episoder, vi lige har tilbage der. Og så selvfølgelig plus, at vi forhåbentlig skal spille EM med Danmark til sommer, efter vi er blevet landstrænere. Så ja, det er to meget afgørende episoder, vi står over for i hvert fald. Det der, det er helt ligesom... Det er det, det hele kommer ned til, kan man sige. Det er det, der afgør det hele. Så med dem her, jeg håber at se jer til den tid. Det var en fornøjelse, som altid. Underholde jer alle sammen. Og ja, så er der faktisk ikke andet at sige. En tak, fordi I så med. Smid selvfølgelig like-videoen, hvis I er nyt. Subscribe, hvis I har gjort det nu. Og så ses I i næste episode. Peace out.